Hej, det er Elisabeth Strand. I dag vil jeg gerne invitere dig med på en stille stund, hvor du øver dig i at nulstille dig selv og være til stede i nuet. Brug et øjeblik på at sætte dig godt til rette, et sted hvor du har det rart. Lad dit blik blive ufokuseret og kig afslappet ned foran dig. Når du er klar, begynder du at fokusere på dit åndedræt. Og jeg vil bede dig tælle fra 1 til 10 med hver indånding og hver udånding. Værsgo. Om lidt vil jeg bede dig på en indånding at knytte dine hænder og spænde op i dine arme og holde vejret og spændingen til at sige til. Værsgo at spænde op i armene. Hold spændingen. Hold spændingen og giv slip. Mærk, hvordan alle spændinger i din krop giver slip. Og jeg vil bede dig gøre det en gang til. Værsgo at spænde op. Hold spændingen. Hold spændingen. Og giv slip. Mærk, hvordan alle spændinger i din krop giver slip. Flyt nu din opmærksomhed til de lyde, du hører omkring dig lige nu. Det kan være lyde i rummet af mennesker eller maskiner. Det kan være lyde udenfor i trafikken eller naturen, eller endda din egen vejrtrækning. Lyt opmærksomt til de 5 lyde. Flyt din opmærksomhed til det, du kan mærke med dine hænder lige nu omkring dig. Det kan være teksturerne i stoffet på dit tøj, temperaturen i rummet eller overflader omkring dig. Vær opmærksom på, hvordan dine hænder registrerer disse fornemmelser. Er det blødt? Er det hårdt? Er det glat? Er det ruflet? Hvis dine øjne er lukkede, så tag en dyb indånding, og på din udånding så åbn dem langsomt op. Flyt din opmærksomhed til det, du kan se omkring dig. Bemærk 3 forskellige ting der, hvor du opholder dig lige nu. Lad dit syn vandre over disse objekter. Registrer deres farver, former og detaljer. Flyt nu din opmærksomhed til din lugtesans. Duft ind og registrer 2 ting, du kan dufte lige nu. Bemærk, hvad du oplever igennem duftene. Er det behagelige dufte eller dufte, du ikke bryder dig om?
Registrer, hvad du oplever. Som det sidste i dag skal du forestille dig en simpel ting, du har lyst til at spise eller drikke. Det kan være et æble, en karamel, en kop kaffe eller en kop te. Forestil dig, hvordan du kommer det i munden. Forestil dig, hvordan det føles i munden og på tungen. Hvordan smager det? Nu vil jeg bede dig tage en sidste dyb indånding, den dybeste du har taget hele dagen. Og giv slip. Mærk, hvordan du føler dig til stede og opmærksom i nuet. Du kan tænde følelse med dig igennem hele resten af din dag. Lad en stille stund hjælpe dig med at finde fred og ro i din dagligdag. Vi høres ved.